hvis der er noget. Okay. Har du ingen søster? Jo, hun er på Østerbro. Bor i hvert fald ikke hjemme. Ej, send det klip. Hvis vi skal sidde og troll, så må I have noget evidens. Tak for follow, Umar. Godt at se dig. Det loader. Jeg troller så meget. You're trolling. Bor du henne her, eller jeg bor på Sjælland? Endnu en drik vand. Sikke dog alt det vand. Blue conjugated. You. Endnu en vand. Jan, nu så I den for lagt. Jeg tror på det. Jeg er da troll. Tak for follow. Lund. Han laver svensk pølseret, så er han nok på Sjælland eller Øst for Øresund. Men alt det vand, mand. Nej, chat, der var noget bagved jer. Fukan, tak for follow. Sådan. Bum. Det er bare lidt gækkeriakke med sådan for Southern Recall shit. I troller. Hvem bliver trollet nu, var? Okay.
Halleluja. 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 Nej, jeg kommer ikke på et svært der. Skuffende. Skuffende. Hvad er jeres yndlingsstreamer? Shit, hvis I skriver Arke, så giver jeg en gratis påskifler. Hvem er jeres yndlingsstreamer? Dig jo. Tak, tak. Alle dem, som ikke Discord-troller. Undercover skal du ikke også have undercover nu, hvor alle har helt religiøst bundet blevet nødt til at se, hvordan den laver det. True Kongban. Jeg har set jer som laver en. Hvem er jeres yndlingsstreamer? Hvem er jeres yndlingsstreamer? Jeg elsker meget forskellige content, så ingen favorit. Så. Elsker mig selv. Kæmpe streamer. Streamers er jo en genstand. Lige for. Lad os snart få serveret. Daniel, hvad skal du have spist til aftensmad? Når du får lov med 100k i morgen, just straight. Jeg er frisk. Hej Oscarish. Jeg har faktisk ingen idé om, hvor gammel Daniel er. Altså noget, der siger mig, at han er sådan 18-20 år, men der er også et eller andet, der siger mig, at han er 13 år. Jeg har ingen idé. Daniel, hvor gammel er du? Er 17. Ja, okay. Jeg har en ved skolen. Altså, nu ved jeg ikke, hvor træt du var af det, Kongpam. Men jeg har det fint med skolen. Der er ikke nogen kvaler umiddelbart. Torben, tak for at smide follow. Grunden til, at man ikke har fået sin følger. Får dem fra en anden plads. Han har en OF, hvor jeg sælger billeder af guldfisk og klovnefisk. Skal have madpandekager med oksekød. Lækkert. Er det dig selv, der laver dem, eller hvad? Who is in the making? Halleluja. Mor får lavet mad. Sådan. Nu har jeg fået besked fra Twitch. Nej. Jeg har fået det vildeste. Kør 3 minutter med reklamer per time. Og stream 26 timer, og du får $11. Nej. Shit. Fuck, det er vildt. Nej. Fuck, man. Skal vi gøre det? 3 gange 6, det er 18. Og så 3 gange 20, det er 60. Så det er jo så 78 reklamer, og det får jeg 100 kroner for. Nej. Der er jo simpelthen no way. Fuck, det er vildt. 78 reklamer. Ja, 3 mindre reklamer i timen i 26 timer. Stalks. Jeg siger bare, er der ikke en, der vil donere 1 krone, så har jeg faktisk måske allerede lavet et bedre, altså så har jeg allerede tjent mere, end jeg vil tjene på 1 reklame. Efter skal 50 kroner.
Nej. Ej, hvor er det vildt. Og så måske, jeg bliver rig. Jeg bliver simpelthen rig. Ja. Jeg har faktisk slået alle mine reklamer fra. Alle mine reklamer. Fordi det var sådan, tjener ikke noget på dem, og hvorfor så udsætte mine viewers for sådan